Pengene fra Danmarks Indsamling 2015 går til 12 forskellige humanitære organisationer med forskellige projekter rundt omkring i verden. Og et af de projekter, det er ADRA Danmark, som står bag det. Og jeg har ringet til Lennart Falk, som er generalsekretær i ADRA. Godmorgen, Lennart. Godmorgen. Allerførst, hvad er det for et projekt, pengene går til i dette års Danmarks Indsamling? Men det handler jo om uretfærdighed i år Danmarks Indsamling. Når vi har et projekt i Burundi, hvor vi arbejder med børn og uretfærdighed, der bliver begået mod børn. Det er meget rettighedsorienteret, det vil sige, det kan være børn er udsat for seksuelt misbrug, for vold, for uretfærdigheder af folk, der er stærkere og mere magtfulde end dem. Jeg kan give et eksempel med Jean-Marie, som er en 14-årig dreng. Han går i skole, han går i 8. klasse. Og ligesom mange andre børn, sådan en dag, så kommer han for sent i skole. Og så siger gårdvagten til ham, at han skal knæle ned midt i skolegården, og der skal han sidde på knæ en halv time. Men det vil han ikke acceptere, så han vil ikke tage sin straf på den måde. Han siger, at det er i strid med skolens regler, sådan kan I ikke behandle mig, siger han. Og så går han ind, og skolevagten klager til inspektøren, og så bliver han simpelthen smidt ud af skolen. Og det er uretfærdigt sådan noget, fordi folk misbruger magten, og projektet handler lige præcis om, hvordan får vi folk til at forstå, at man ikke bare kan misbruge den magt, man har i en eller anden position, hvad enten det er gårdvagt, eller skolelærer, eller børnene selv skal vel også have en eller anden, netop have mod til, som den her unge dreng, du snakker om, at turde sige fra. Men de ved vel heller ikke, de selv har ret til noget som helst? Nej. Det er lige præcis det, der er problemet. For det første, så ved de ikke, hvilke rettigheder de har. For det andet, så er man ikke vant til, at børn i det hele taget har rettigheder. For eksempel, så er det i 2010, så blev det rapporteret, at skolelederne, medmindre forældrene kunne demonstrere, at de havde stemt for regeringspartiet ved det sidste valg, så vil man simpelthen ikke have børnene indrulleret i skolen. Eller i april sidste år, hvor der var en strejke, fordi lærerne ikke fik deres løn til tiden og sådan nogle ting, så tilbageholdt man eksamensresultaterne fra børnene. Og der mishandlede man børnene simpelthen over hele landet. Altså det var for simpelthen at give igen på den vold, som der blev udøvet imod skolelederne. Så der blev de simpelthen brækker i et eller andet spil? Det blev brækker i de voksne spil, ja lige præcis. Men hvordan kan I så med jeres projekt hjælpe med at dæmme op for sådan noget som det her? Sådan, hvad er det, I laver i projektet? Vi opretter rettighedsklubber, hvor to lærere fra hver skole bliver uddannet i børnenes rettigheder. Vi træner forældrene, vi træner skolebestyrelserne, og så er børnene meget, meget aktive selv i det her arbejde. Så børnene bliver uddannet i deres rettigheder og bliver det, som vi kalder elev til elev underviser, hvor de så får ansvaret for at undervise andre. Og så laver de radioprogrammer, og det her radioerne bliver rigtig spændende, fordi radioprogrammerne går ind og gør det nationalt på de nationale radioprogrammer, vi laver de her ting. Ja, sådan et sted som Burundi, der er radioen vel noget mere, hvad kan man sige, der har folk ikke råd til fjernsyn, men der har man radioen. Der er ikke aviser, og man har ikke råd til fjernsyn i samme udstrækning, som bliver ikke informeret, så det eneste man har, det er radioen, ikke? Og alle har en radio, alle lytter til radioen. Og de her børn, de er så med til at lave de her radioprogrammer, hvor de fortæller deres historier, hvor de fortæller, hvad de gør ved dem og sådan nogle ting. Så det er simpelthen, nu er der måske mange, der tænker på sådan humanitær hjælp som altid noget, der handler om mad eller medicin, men altså information er i virkeligheden i lige så vid udstrækning en måde at hjælpe på? Viden og information er nøgle i bekæmpelse af magtmisbrug. Det er den eneste vej frem. Og i dag er det, sult der er jo ikke nødvendigvis alle vegne det store problem, eller det er sådan mere nødhjælpsorienteret, men udviklingsorienteret, der er det rigtig vigtigt, at vi går ind og påvirker menneskers hjerner, og måder at tænke på, og måder at agere på i hverdagen. Så vi skal simpelthen ind og ændre adfærd. Lennart Falk, hvis man nu ikke kender ADRA, hvad kan du så fortælle om jeres organisation? Hvem er I?
Jamen, vi er en kristen organisation, der arbejder, vi er mellem de 12 største i Danmark, og vi arbejder i 125 lande globalt, fordi vi er en del af det store netværk, som tilhører Adventistkirkens nødhjælpsarbejde og udviklingsarbejde. Og det her, det er bare et af mange projekter, I altså har? Det er bare et af rigtig mange projekter, ja. Lennart Falk, generalsekretær i ADRA Danmark, tak fordi vi måtte ringe til dig. Det er i orden, og godmorgen. Godmorgen.